Du er så gammel og fjollet. Nej, nej, nej. Vi vil have en dag. Hvem har vi her? Er det ikke ham den samme igen? Nej, det er Svamp. Det er Svamp. Svamp. Ham ved jeg godt. Det er Pace, hedder han også. Han er her, eller hvad? Jeg tror, jeg har set Svamp også. Okay, Svamp, du har vundet. Svamp. Hey! Skal jeg gå op og prøve at finde ham? Ja, find ham. Jeg prøver at finde ham nu. Nu skal vi altså have en... Jeg kan ikke få dem til at kalde over admin, de spiller også inde i sovesalen. Vi ved, at han er her. Han har i hvert fald været her, så nu må han snart være her. Nu har vi fundet en vinder, der faktisk får præmien. Wow. Det bliver vildt. Det var top. Og trøstepræmie til hr. Larsen, som hvis nok kommer i morgen, så kan vi godt skrive noget på din t-shirt, hvis det er. Det vil vi sikkert godt finde ud af. Speed gaming t-shirt. Ja, ja. Klokken 06, du har Larsen. Jamen, det er for sent. Det er... Klokken er 02. Ja. Det var sådan. Reglerne. Regler var regler. Der er vi nødt til at være hårde. Det er vi ikke nødt til, men det er vi. Fordi at det er... Sådan blev det. Kan Larsen skrive, jeg kommer nu. Det vil sige, han er lige magisk at teleportere. Når han er taget hjem. Vores nye mand, der lige har vundet. Skal vi have en mere? Nej, er det rigtigt? Ja, der er også der. Ej, men seriøst.